Hej med jer. Her står jeg med en Triobike Taxi CL, og det er altså den version, som I har i Herning. Og jeg vil vise jer, hvordan den fungerer. Jeg tror lige, vi starter med at vise, hvordan man sådan set låser cyklen op og i. Fordi når man skal have passagerer af og på, så er det meget vigtigt, at cyklen den står fast. Så man kigger herover. Der har man låsen til forhjulene, og det er de vigtigste hjul at have bremset, når man skal have passagerer af og på. For at slippe den lige nu, der er den bremset, så det vil sige, at den kan ikke køre nogen steder. Så trykker man simpelthen de her to håndtag sammen og hiver dem opad, og så slipper håndbremsen sådan set her. For at få dem på, så skubber man den nedad, og så trækker man den her så godt ind man kan, og den knaser sådan lidt i det, og så er den sådan set bremset igen. Så det var den første ting her. Nu prøver jeg at sætte mig op her, så vil jeg vise, hvordan vi starter motoren. Og det gør vi ved at trykke bare en enkelt gang på den her lille knap, der er her. Så kan man se, at den begynder at lyse lidt her, og så starter vores lille skærm op herover. Og der kan man se, at der står Tur Plus øverst her i blåt, og det betyder simpelthen, at det er hjælpeniveauet, vi har lige nu på cyklen. Så hvis du kigger herned, så kan man ved hjælp af den her plus- og minus-knap, så kan man så køre op og ned i hjælpeniveau. Man kan køre helt ned og slukke den, og man kan køre helt op på det, der hedder cargo. Så har man altså maksimal hjælp, hvis man har 2 passagerer, og man kører i vild modvind eller op ad bakke for eksempel. Men ellers kører måske typisk på tur eller sådan noget. Man kan også ved hjælp af de her knapper til højre og venstre, kan man køre igennem nogle forskellige skærmbilleder, og så kan man få den til at vise forskellige ting. Jeg plejer godt at kunne lide at have bare den her ganske simple, hvor man kan se, hvor hurtigt man kører. Og hvad med at køre mere end 10, 12, maks 15 km/t. Og især når I kører rundt i sving, så hold den nede på sådan gå-hastighed i virkeligheden. Så er der gear på sådan en cykel her også, og det foregår herover. Det er et trinlysgear fra Inviolo. Det sidder inde i navet bagpå, og når man vrider den helt ind mod sig selv, så er man nede i det laveste gear, det vil sige, det er der man starter. Så sørg for, inden I kommer til fuld stop, lige at vride den hen mod jer selv, og når I så kører, så begynder I langsomt at vride den væk fra jer selv, så kommer I op i gear. Når I bremser undervejs, så brug primært bagbremsen, og kun forbremsen en lille smule, altså ikke kun forbremsen, men brug bagbremsen herover til højre primært. Så vil jeg vise, hvordan, og nu låser jeg lige cyklen igen, så vil jeg vise, hvordan I får passagerer ombord. Der er sådan en fodplade her, den løfter man stille og roligt ud. Der er så nogle magneter her og her, der er sådan et hul hernede, men når man skal have den på igen, så sætter man den simpelthen ned i hullet her. Sådan der. Og så sidder den ganske fast. Når man skal have passagererne ombord, så tager man den her ud. Så stiger man ind i hullet. Passagererne stiger ind i hullet. Sørg for, at de ikke træder på den her, fordi så kan den altså vippe, ikke? Men gå ind i hullet. Vend jer om. Sæt jer ned. Benene op på siden her. Og så vil piloten eller en hjælper vil så sætte fodpladen på igen. Sådan. Så sørg for, at sædebæltet her altid er spændt. Det er vigtigt, også hvis man lige laver en hurtig opbremsning, at passagererne de bliver siddende. Eller hvis den tipper eller et eller andet, ikke? Så sørg for, at de er spændt godt fast. Hvis man kun har én passager, så kan man bruge de 2 yderste, men ellers så er der sådan set et bælte til hver passager. Så nu skal jeg ud igen. Så løfter man den her op, og så hopper passagererne ud på den her. Så vil jeg vise, hvordan batteriet fungerer. Batteriet det sidder her, og det er sådan et Bosch-batteri. Det vi har gjort, det er, at vi har sat sådan en lille velcro-rem på her. Og det er simpelthen for at undgå, at batteriet kan risikere at falde ud. Der sidder en nøgle i her, så man drejer den lige lidt. Så klikker den ud, fjerner man velcroen, og så løfter man batteriet ud. Og når man så skal oplade batteriet, så kan man enten gøre det ved, at man bruger den her. Og her har jeg så en oplader. Den sætter man lige på. Den kan kun gå ind på en vej, og den anden går så ind i en stikkontakt. Man kan også oplade batteriet, mens det sidder på cyklen. Nu prøver jeg at sætte batteriet på igen. Sæt det ned i bunden her, og så lige skub det. Man kan lige tage nøglen ud sådan her. Sæt det på. Og så husk at stramme velcro-remmen
rigtig godt. Og så er der altså også mulighed for, at man kan åbne den her lille flap hernede. Og der kan man så også sætte opladeren til, hvis man for eksempel bare har lyst til at oplade cyklen med batteriet på. Så det er også en mulighed. Så er der et par låse på cyklen. Og nu lige på den her cykel her, der er den ikke monteret endnu, men på jeres cykler, der sidder kædelåsen, den sidder her, eller foldelåsen monteret her. Der er simpelthen 2 vinger her, man kan åbne. Og så kommer foldelåsen ud. Der er en nøgle, I sætter i her. Og det er faktisk en lås med alarm på. Det der så sker, det er, når man har låst den op, så folder de her elementer sig ud. Og så kan man enten låse den fast til et eller andet, eller man kan låse den fast til sig selv. Så man stikker den simpelthen igennem baghjulet her, og ind igennem stellet. Og så låser man den fast til sig selv, sådan her. Og så drejer man nøglen, hiver den ud, går der et par sekunder. Så er den aktiveret, når den har givet et par bip. Og det betyder nu, at nu er alarmen sådan set aktiveret på cyklen. Og hvis der er nogen, der begynder at bevæge cyklen, prøver vi lige at se her. Så kommer den med nogle små bip. Og hvis man bliver ved og vil stjæle cyklen, så kommer der en alarm på 100 decibel. Den kan altså kun deaktiveres ved, at man sætter nøglen i og drejer den. Så det er altså en rigtig god måde at sikre, at der ikke er lange fingre, der kommer til at stjæle jeres cykel. Der er også en lås bagpå. Og nu skal vi lige se, om jeg kan finde en nøgle til den. Der sidder heroppe. Det er det samme som til batteriet. Og det er en ganske almindelig hjullås, som vi kender det fra almindelige cykler. Man sætter den ind her. Og så kan man låse cyklen, hvis man bare lige skal ind i en butik eller sådan et eller andet. Og låse den op igen på den her måde. Men på jeres cykler, der er det altså den samme nøgle, der passer både til foldelåsen, til batteriet og til ringlåsen til baghjulet her. Der er også mulighed for, at man kan sætte sædet op og ned. Der er sådan en nem, det der hedder en quick release. Man skubber den lige op sådan her, og så kan man sætte sædet ned i den højde, som nu passer til ens egen højde. Og her har vi en kalesje, og den sætter man simpelthen op ved, at man løsner den her skrue, der er her, over i den anden side. Og så nogle gange skal man være 2. Det er lidt nemmere, hvis man er 2, men ellers kan man faktisk også være det en person. Løfter man lidt her, og så skubber man simpelthen den her op. Og så spænder man skruen bagefter. Og så lyner man lynlåsen ned her. Og så sidder passagererne i læforretningen. Jeg håber, at I kommer til at nyde jeres cykler i Herning. Det bliver fantastisk at se.